Hey Oliver, jeg begynder at snige mig op i nærheden af dig. Ja, det kan jeg godt se. Jeg skal også til at spille lidt bedre, kan jeg fornemme. Måske skal jeg prøve at gå et andet sted hen B, hvor de ikke er gået en eneste runde endnu. Bare et gæt. Selvom jeg fik en lige før, mens jeg var virkelig flashed. Sådan, jeg var helt hvid. Fuck mit liv. Throwing fire, need assistance. Bombe her, bombe her, bombe her. Hvor? Og så er en AWP i short, som bare sidder Hvorhen? hen ved... Lige der. Der er mellem short og midt. Ish. Gik der lige med en sig der. Det var ikke en AWP, det var en scout. Var det? Ja. Det var i hvert fald et eller andet, der sagde puff, når man skød med det. Puff! Så det er nok en scout. En AWP har det med sit bank. Så jeg vil sige, der er ikke noget at sige til, at det går jo skidt for dem, når de har 4, der er dårligere end mig. Nej, det kan ikke passe, at de ikke snart har en ordentlig echo-runde. De kan da ikke have mange penge. Det er der ikke noget, der hedder med efter revolveren, den er kommet. Det er rigtigt. Nu hører det alle sammen smooth by. Han blev ramt, ham der. One mid. One mid, two mid. Det lyder godt nok trist, det der. Det er lige meget, jeg fik ham. Jeg hører bare en eller anden, der fyrer et helt magasin af, og så bare... Der var bare... Got it.